Ja, okay, del 3, jeg kommer til at slukke. Det er lidt noget pis. Altså harddisk nu. Mm. En trick, det var. Og det, som jeg egentlig, som der var det største problem, var, at jeg gik af ved det mening at købe en arcade. Problemet så var, arcade Xboxen havde ingen harddisk. Og de er faktisk pænt så dyre, de her harddisk her. Så jeg fandt ud af, at det var faktisk 1000 gange billigere for mig at købe en premium. Så lad os lige sådan der. Så jeg bagpå den der monster store power adapter. USB og HDMI og AV netkabel. En Kensington lock. Ja. Men lad os lige få sat det her sammen. Få lige sat det ved siden af computeren. Så jeg pauser lige. Sure. Så kører monsteret. Engelsk, eller? Det er den gamle version af dashboardet, det skal opdateres. Okay, så skal vi lige slutte en netværk til. Og nu søger den indsendt forbindelse. Og så er der en ting, der er næsten 100% chance en light on. Pis. Vil du opdatere? Hvad tror du? Jeg vil med, at det gerne blive på de gamle dashboards, hvis du synes er larmt. Det gamle dashboard her, det er så klamt. Så. Klokken er lige nu 8 minutter over 9. Nej, over 10 for fanden. Ja. Det kan nok tage sin tid, det der. Så jeg er glad til, at vi får mit andet kabel, der skal sættes i skærmen. For det her, det er sådan noget, det er ikke så god, den der boks, jeg har derinde bagved. Så jeg laver sådan nogle små hvide streger der, og sådan noget. Det er ikke på grund af kablet. Skærmkablet er bare ikke skærmet, eller sådan noget. Men, det finder jeg ud af. Hvorfor er der dem så? Hvorfor skal de sætte mærker over alt på den? Hvad er deres problem? Det tager tid. Jeg har fået noget til at køre. Nu siger det. Jeg har klistermærke på den der. Hvad er deres problem med klistermærker? Hvad fanden skal jeg bruge det til? Du må røre der, så tænder den. Nu er det, vi trykker B, ikke? Oh, det er så. Det er mere det. Det er mere det rigtige. Engelsk med kuverti.
Danmark. Vi tager bare den højeste. Nej. Det understøtter den der boks ikke helt. Skal jeg fat i min widescreen? Ej, jeg skal ikke have noget game readings. Så skal vi cover min game tag stays. Recover. Updates mere. Mhm. Jamen, så må det være, så må det være out of the box. Så har man også mit gamer tag, nu er det. Så er det. Tester vi igen her. Lol. Oh. Der, rop så op. Det tager vi lige en uden især. Accepterer, bla bla bla. Accepterer. Din profil er ved at downloade nu. Mhm. Ja. Okay. Så vi skal sige, at I er alle sammen grimme. More choices. Løb med jeres passer. Yeah. Vi nakker bare med den sådan der. Så må vi ændre den. Det fikser vi lige med.